godt være sød at sige det til nogen. Du ved godt, ingen kan lide dig. Jeg er også bare ligeglad med, hvad I tænker. At Albert han har taget patent på den der finte, han lavede til fodbold. Den der, hvor han gik. Hej. Nå, for real? Hej. Husk en god død baby joke. Hvad er forskellen på en død baby og en anden melon? Blende en baby, og så spise den bagefter, eller blende den og ikke Hvad er forskellen?